De bedste familier foregår i 1950'erne, da giftfabrikken Cheminova flytter til Vestjylland. Bogen handler om en arbejderfamilie fra Lemvig og en tilflyttende ingeniørfamilie, som bliver bundet sammen gennem fabrikken. For Nils og mange andre arbejdere i Lemvig omegn bliver Cheminova en redning, som gør, at man velvilligt lukker øjnene for de problemer, som der også følger med på fabrikken. Så er der jo simpelthen arbejdere, der er villige til at tage en utrolig smerte på sig. De stod og indåndede giftige dampe, for eksempel. Man kom hjem og lå blindet i flere dage, simpelthen ud fra den angst for, at hvis man går imod fabrikken, hvis man råber op om de problemer, der er, så er man bange for, at man kommer til at have skylden for, at den lukker ned igen. Og der har jeg kunne se, at ved at fortælle historien om Cheminova, så har jeg på sådan en ret konkret vis kunne tage fat i sådan et omdrejningspunkt for hele vores tavshedskultur. Og dermed fortælle historien jo ikke kun om fabrikken og arbejderne og ingeniøren, men simpelthen også fortælle, hvordan det har været at vokse op i sådan en kultur, hvor man har forventet en tavshed om alt, hvad der har været svært.